Jeg snyder ikke gemme leg i Minecraft. Jeg har fortalt min ven Laus, at han kan vinde 1000 kroner, hvis det er, at han kan gemme sig for mig inde i Minecraft i 20 minutter. Sagen er bare den, at jeg kommer til at snyde, og jeg kommer til at sætte bosser rundt omkring, som han skal klare for at overleve. Men kan han klare bosserne, og kan han faktisk vinde de 1000 kroner? Altså teknisk set kan han vel godt, hvis det er, at faktisk klare at overleve de 20 minutter. Og hvordan ser det ud, når jeg lige pludselig får superkraft ind i Minecraft? Se videoen til enden for at finde ud af det. Det er blevet jul. Altså ikke sådan et jul, men det er blevet rigtig juleaften. Men det har altså ingen betydning for, hvor meget merchandise vi har på lager. Hvis I ikke allerede har tjekket min merchandise uden på geekpuls.dk/chatisemc, så hop ind og tjek det ud lige nu. Der er altså link øverst ned i beskrivelsen, og der er altså både TNT merchandise, og der er alt muligt andet. Gå ind og tjek det ud lige nu. Der er altså link lige ned i beskrivelsen. Men lad os så op i gang med videoen. By the way, hvis du ikke har subscribet endnu, så skynd dig nu ned og subscribe. Det er altså helt gratis, og det vil bare være så fedt, hvis du gad at trykke dernede. Altså, det vil bare støtte mig en hel del. Laust, er du klar til i dag? Ja! Ja! Jeg er mere klar. Ved du overhovedet, hvad det her kommer til at handle om? Nej, hvad kommer til at handle om? Du har chancen for i dag at vinde 1000 kroner over MobilePay. Jeg er rig, Shetty. Jeg bliver rig. Ja, altså kun hvis du vinder. Det handler faktisk om... Jeg vinder. Gør du det? Det ved jeg altså ikke helt. Altså, det er sådan, Laust. Vi kommer til at lave gemmeleg inde på den her server her. Og jeg skal prøve at finde dig. Hvis du kan gemme dig i 20 minutter fra mig, så får du 1000 kroner. Nemt til penge. Altså, det skal lige siges for resten, folkens, at det her map, det er cirka så stort her. Det er stort set umuligt at finde folk på. Altså, det er helt vildt. Du kan bare sende de 1000 kroner nu. Ja, men som om du vinder, Laust. Altså, jeg kan love dig, for at jeg godt kan finde dig. Men faktisk, så har jeg lige noget armor til dig, inden du går i gang her. Fordi at det er nok lidt vigtigt, at du ikke dør på vejen rundt. Og du har også fået en økse. Og du kan faktisk lige prøve øksen engang. Vi vil gerne lige se, hvad den faktisk gør, den der økse. Den er vild, Shady. Den er vild. Den har lidt special effect. Oh my god. skal du lige have en zombie at kæmpe imod? Prøv at kæmpe imod den. Hvad? What? Whoa. Oh my god. Okay. Jeg er creative. Nå. Du får ikke lov til at slå mig ihjel. Det kan du glemme alt om, Laus. Okay. Og den der hjelm der, giver den der ikke speed? Det skulle den meget gerne. Jo, jeg har speed. Perfekt. Jamen, Laus, jeg tænker bare, at jeg flyver op i det der høje træ. Der er sådan et mega højt træ deroppe. Og så muter jeg bare lige, og så tæller jeg. Hvad tæller du til? Jamen, jeg tæller til omkring 60, tror jeg. Så har du et helt minut til at gemme dig. Er det ikke fint? Jo, okay. Det er fint. Jamen, jeg flyver afsted. Okay. Det gør du bare. Okay, folkens. Planen nu er, at jeg følger efter Laust. For jeg skal nemlig snyde en lille smule i den her konkurrence her. Det er sådan, at jeg skal snyde Laust, men jeg faktisk godt ved, hvor han er henne. Så kommer vi til at prank ham igennem hele videoen, mens han faktisk tror, at han kan vinde 1000 kroner i min gemmeleg. Vi finder et godt gemmested her. Det bliver jeg nødt til. Og vi kan selvfølgelig godt høre ham. Jeg har myldet lige nu, han kommer aldrig, så han kan ikke høre mig. Han kommer aldrig til at finde mig, Shady. Ej, hvor er det godt, det her. Hvor er det godt? Og hvor lang tid har vi brugt det til at vide? Jeg tror, vi har brugt omkring 20 sekunder. Det kan være, at vi giver ham lidt mere, måske. Det er kæmpe det der sted her. Så har min økse her. Han kommer til. Øj, den der hjelm der. Altså, måske skal vi sætte det op til, at vi får 100 sekunder i stedet for. Fordi jeg tror, det her map er lidt for stort, til du kan gemme dig på et minut. Ja. Jeg har heller ikke fundet noget endnu. Er der godt minut? Nej, det er der overhovedet ikke. Det kan også være, at du får 2 minutter så. Vi finder ud af det. Jeg skal nok sige, når det er, vi går i gang. Okay, vi følger bare fortsat efter Laust. Vi skal bare finde ud af, hvor han gemmer sig henne. Nu skal I bare se, folkens. Fordi efter det her, jeg har tilføjet en masse mods til den her server, og det gør altså, at jeg faktisk har nogle sindssyge mobs, vi kan spawne omkring Laust. Det er også derfor, han har fået armor, faktisk. Gemmer ud på piratskibet. Nå, den er hurtig, den her. Oh my god. Den er hurtigere. Nice. Hvorfor kan han også hugge sig op der? Nej. Så han gemmer sig bare på et piratskib, i stedet for faktisk at finde et godt gemmested. Han må gemme sig over det hele. Han har hele den her ø til at gemme sig på. Han kunne have gemt sig ude ved havnen, ind i de her huse, hvor det ville være svært at finde ham, faktisk. Men han vælger at gemme sig på det mest åbne sted, nemlig ude på et piratskib, der ligger lige her. Overhovedet ikke særlig smart, folkens. Okay. Der er ikke nogen ting. Okay, lad os bare lige se. Så gemmer vi os herinde. What? Vi gemmer os herinde. Han finder os aldrig her. Nej. Men. Jeg tror måske, at det så, at jeg kigger i creative. Jeg tror bare, han gemmer sig. Nej. Fint nok. Vi ligger lige nu. Golden apple sig her. Lad os bare lige. Sådan her. Vi flyver bare den her vej. Okay, jeg sætter en kiste her. Jeg sætter bare en chest. Nix pille, skriver jeg bare. Så rører han det 100%, hvis han ser det. Super. Så håber vi bare på, at han ser det. På en eller anden mærkelig måde. Okay, så hvis jeg nu bare sætter et eller andet sejt herover, hvad kunne det være? Det kunne være en devil. Nej, måske ikke den. Vi kunne sætte en maned wolf. Ja, tak. Nej, okay. Den er overhovedet ikke sej. Den er faktisk overhovedet ikke sej. Vi skal have noget meget sejere. Vi kan tage en rocky roller. Den er sej. Bum. Den ligger vi der. Og så går vi i gang. Okay, jeg sætter mig bare herop. Er vi klar? Folkens, vi starter om 3, 2, 1. Laust? Ja. Er du klar? Ja. Jeg er mega klar. Jeg har lige fløjet en lille runde rundt. Det kan være, du har set mig. Jeg ved det ikke. Men altså, Det ved jeg ikke. Jeg har faktisk placeret en hemmelig kiste et sted på mappet, hvor du kan være heldig at finde en god gevinst i. For det kommer du nok til at bruge, for at være helt ærlig. Så du skal lidt rundt og nede imens, tror jeg. Jeg kan afsløre, at den ligger sådan ude ved en slags strand. Sådan forholdsvis tæt på øen.
Eller det er inde på selve øen egentlig. Og så er det bare ude ved vandkanten. Der ligger en kiste et sted, og jeg har skrevet noget på et skilt. Og der er vist også nogle mobs, der ligesom beskytter den. Du kan bare gå i gang der, og så prøver jeg at lede efter dig imens. Så du skal ligesom ikke kun gemme dig. Det kommer jeg aldrig til at få finde jo. Ej, jeg tænkte nok, fordi jeg har også gemt den rigtig godt. Har du fundet den? Nej, jeg har ikke fundet den. Jeg kommer lige over, Laust. Nej, shit. Det behøver du ikke, shit. Jeg løb bare lige her langs vandkanten, sådan der. Og så håber jeg lige, at det altså, at du ikke har fundet det endnu. Jeg håber bare, at det stadig står der. Jamen, det, det gør det. Jeg har ikke fundet noget. Du har ikke fundet noget? Overhovedet ikke. Okay. Altså, jeg flyver også lidt rundt, måske. Det må man også gøre. Det synes jeg ikke. Det synes jeg faktisk ikke, du skal. Laust! Du har taget, hvad der er i kisten. Nej. Okay, okay. Det har jeg ikke, Shady. Okay, hvor pokker er du så henne? Jeg flyver bare lidt rundt her, så. Jamen, det synes jeg ikke, du skal. Hvorfor ikke det? Jamen, det ville ikke gøre godt. Det ville det i hvert fald. Det ville være snyd, hvis du flyver. Nej, det er da overhovedet ikke snyd. Så vinder jeg jo aldrig 1000 kroner, Shady. Nej, så bliver jeg aldrig rig. Altså, teknisk set er det jo heller ikke meningen, at du skal vinde de 1000 kroner. Det er det da. Det er det da overhovedet ikke. Jeg har jo nærmest vundet den. Nej. Hvad får dig til at tro det? Jamen, fordi altså, jeg er bare den bedste gemmer i hele verden. Nå ja. Vent. Nå, ikke nu. Hvad så? Hvad sker der, Laust? Der var ikke noget, Shady. Ingenting? Nej. Der. Hvad er det for noget, der? Er det noget, gør det der? Ej, hvad er det for noget? Der regner... Oh my god, vi tjoler ham! Den der økse, den er så mærkelig. Men hvad hvis vi bruger den her? Det her, det er et pusterør, folkens. Og det skyder giftpile efter ham. Okay. Så vi skal bare sørge for at komme tæt nok på ham, til at kunne skyde en giftpil og ramme ham. Nej, ja, den har ikke ramme ham nu. Vi skal bare lige ramme ham. En gang. Hvad er det for noget? Hvad? Oh my god! Okay, jeg spawner dem op. Vi spawner et eller andet op. Hvad kunne det være? Hvad hvis vi spawner denne her? Er I klar? Jeg ved ikke... Jeg tror, kan jeg gøre det? Jeg tror, jeg bliver skør. Hvad er det der? Hvad er det der? Der er med Tom. Åh nej, hvad er det der? Hvad er det der? Den der kommer til at være så stærk. Okay, jeg kan faktisk lige spæk til dig mod her. Den skal du kæmpe mod. Det er øksen. Hej, øksemand. Oh, han kæmper mod en, der har hans egne kræfter. Nej. Nej. Det der, det er for sindssygt jo. Men jeg ser, hvor stærk den er. Og den har et svært bag. Åh nej, hvorfor kan vi ikke komme igennem hans panser? Jeg tror, han skal ramme den. Nej. What, han skader? Jeg tror, han skal ramme den bag. Den har sådan et hul i maven. Eller i ryggen, ser det ud til. Kom så væk med dig. Laust, forresten, der er nogle mobs rundt omkring på øen. Jeg ved ikke, om du har fundet nogen endnu. Nej, og der er altså specielt sådan et mob med noget skjoldhalløj. Og den har faktisk et hul i ryggen, hvor man kan ramme den. Det er den eneste måde, hvor man kan give den skade på. Det var bare lige sådan til ren information. Nå, men jeg har ikke lige fundet den endnu. Nej, okay. Altså, jeg har bare placeret et random sted på øen, inden vi gik i gang, tror jeg. Okay. inden vi gik i gang, nå. Oh my god. Jamen, jeg må jo bare lede efter den. Okay, det kan godt være, at man overhovedet ikke kan give den skade. Han har ikke givet noget skade endnu. Nej. Det er ikke godt, det her. Det er godt nok. Ja. Oh, han skadede den for første gang. Han skadede den én gang. Hvad sker der lige? Ja. Prøv at se, hvordan han kæmper imod den. Nej. Ved du, hvad vi gør? Vi går i creative mode nu. Og det vi så gør, det er, at vi lige bruger sådan en der potion igen. Og det vi så gør, det er, at vi tager ice crystal. Fordi den her, der kan man lave en is-tornado. Og så fryser vi den. Nej, hvad er det? Hvad er det der? Er det is? Hvad er det? Jeg har tænkt mig at bruge is på den. Hvad er det is? Indtil den fryser. Hvad er det for noget der? Kan man fryse den? Nej, jeg dør ikke endnu. Nej. Kan jeg få lov til at fryse den? Hvad sker der dog? Vi kommer til at slå Miguel! Oh my god. Okay, respawn afsted. Han har stadig alle sine ting. Okay, det er godt. Du gemmer jeg mig den her. Super. Okay, hvad gør vi så? Nej, det er godt der. Det er godt, jeg kommer back for dig nu. Vi kan give den her. Det er den her, den gør kort sagt. Det er, du kan grave dig under jorden, hvis du højreklikker sådan her. Og det der sker, det er altså bag mig, der kommer alt jorden igen. Så man kan gøre sådan her. Bum. Det er simpelthen sådan der. Det må jeg sige. Den her tænker jeg, vi giver ham. Okay. Hvad er det is der? Hvor er det, han er henne lige nu? Han var jo ved skibet. Der er nogle ting i det kiste der. Det kan de kaste bare godt. Kan vi bare gå spektater for at kigge efter ham eller hvad? Han er herover. Jeg kan se det stemtag. Okay. Jeg tror også ikke, jeg kan nakke ham der. Nej, okay, jeg tror, han skal lade være med at prøve, faktisk. Hvor er han henne? Hvad hvis vi gør sådan her? Stop. Hvad var det? Der! Der ligger en handske på jorden! Hvad er det der? Han får handsken sindssygt godt. Hvad er det? Oh my god! Han har lige fået en handske, og det er den, der kan få den til at kravle under jorden. Nej, hvad? Den laver hul i jorden! What? Oh my god! Den laver hul i jorden! Så ind i det der, faktisk! Han snodede sig ned under jorden! Nej, han kan ikke gøre det uendeligt. Han kommer under jorden. What? Okay, det her er vildt. Oh my god. Han får vilde ting i Minecraft lige nu. Nej, hvad er det der? Det er vildt. Jeg tænker, vi prøver at prank ham noget mere. Altså, der må være nogle bedre mobs, eller et eller andet. Jo, han kan godt kæmpe mod sådan en Barracuda. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg sætter den til ham. Bare ned i jorden nu. Hvor er på vej hen? Kan vi gemme os hernede? Den er vej. Nej, den graver os op igen. Den. Nej, det er ikke godt. Men hvad er det der?
Den skulle gerne angribe ham. Den har pusterør eller sådan noget. Altså, hvad kan du? Lars, jeg vil ikke lade den være for længe. Den kommer. Hvad gør den? Han vil have en jernhjelm. Det får du ikke, mand. Den er ikke aggressiv, eller hvad? Oh my god. Nej, jeg nakkede ham. Det var ikke... Den der. Hvad er det der? Oh my god. Den er herude. Vi skal grave ned i jorden. What, vi ser lige, han er ved at finde os på et tidspunkt. Skal vi bare grave ned i jorden? Oh my god. Det skal han slet ikke våge på. Et hus. Oh, hvordan har han slet ikke set det der? Vi vil bare være grave. What, vi kan komme helt op. What? Okay, det er vildt. Oh, han ser den ikke. Den er efter ham, eller hvad? No way. Det må være efter ham. Nej, vent der. Vent der. Oh, er det bare efter den? Der er en diamantedderkop. Den skal jeg have. Den bliver nødt til at nakke. Den flygter frem. Nej, den har også det der irriterende panser. Den flygter fra ham. Nej, hvor er den henne? Okay. Den er væk nu. Hvad med den her? Nej. Oh, det er kødende plante! Oh. Oh my god. Hvad er det der? Er det kødende plante? Ja, det er kødende plante! Åh, det kommer på ham. Det kommer på ham. Genial. Oh, han fik den faktisk. Sådan. Han kan godt smøre kødende planter. Okay, det er vigtigt at vide. Jeg prøver nu at sætte noget ret vildt på ham. Min hjelm er væk. Min hjelm er ødelagt. Åh, okay. Hvad hvis vi sætter den her på ham? Der. Sådan. Last. Nej. Der er tornado. Åh, nej. Han blev taget af tornadoen. Han er mod en levende tornado lige nu. Nej. Jeg skal ikke. Oh my god. Han fik den. What? Okay, han er vild. Han er ude at lede, eller hvad, Shady? Jeg er ude at lede efter dig, Lars. Det kan du tro. Og jeg tror faktisk snart, jeg finder dig. Så du burde ikke kunne gemme dig ret meget længere. Det må du ikke, Shady. Du skal bare glæde dig til, at jeg finder dig. Fordi jeg har en vild overraskelse til dig. Ja, 1000 kroner? Nej, ikke de 1000 kroner. Det kan du glemme alt om. Den får du ikke. Men mindre du vinder dig, eller vinder det her, altså du skal jo gemme dig i 20 minutter. I streg. Det tror jeg ikke, du kan. Hvor lang tid er det tilbage? Skal vi ikke bare sige omkring, i hvert fald 10 minutter? Du finder mig ikke, Shady. Vi er halvvejs. Oh my god, hvad er det her? Hvad laver du der? Hvorfor er der så mobs? Nej, hvordan? Han er allerede død. Den er. Han er allerede død. Der er flere af dem. Okay, hvad er det? Jeg ved ikke, hvad det her er. Oh my god! What? Må jeg se, hvordan den går bak? Jeg døde også. Der er lantern. Men inden vi fortsætter pranken på lav, så skal vi selvfølgelig have dagens joker på skærmen her. Og i dag er det Anna, der kommer op på skærmen, som har skrevet: hvad kalder man en pigefrø? Svaret er selvfølgelig en frøken. Og tusind tak for de kommentarer. Hvis du godt selv kunne se, der kommer op på skærmen i min næste video, skal du så bare kunne skrive en joke ned i kommentarfeltet. Det må gerne være en joke, du sørger for nettet. Det må også være en joke, du sørger for på. Men en ting er sikkert, jeg håber virkelig, du nyder resten af videoen. By the way, har du ikke subscribet nu, så skynd dig nu ned og subscribe. Det er altså helt gratis, og det vil være så fedt, hvis du lige gad at trykke dernede. Altså, der er faktisk ingen grund til, at du ikke gør det. Se bag dig, Lars. Sådan. Hvad den gør? Sådan. Kig over dig, Lars. Kig over dig. Nå. Nej, kigger ikke over sig. Vi skal altså finde gemmestedet her, så Shady ikke... Jeg ved ikke, hvad den gør. Okay, vi er nødt til... Vi spawner den her. Barricade Sunfeef. Og vi skal også have den her. Vi gør det helt klar nu. Ja. Vi kommer til at spawn alt på ham i den her video. Hvor løb han hen lige præcis? Kan vi blokke for? Han løb herop. Okay. Kan vi ikke komme derop? Men hvad nu hvis... Vent, oh, hvad er det der? Den virker mere aggressiv. Nej. Det er godt der. Okay. Den er lidt mere aggressiv på ham end den anden. Han er mod et solgud lige nu. Han er dårlig. Hvordan kan jeg bare sige, at han er dårlig? Prøv at se, hvordan den bare er aggressiv. Det kan være, at få noget ud af den. Det håber jeg faktisk ikke, kan gøre. Han er godt nok dårlig. Han skader ikke noget der. Ej, han skader næsten ingenting på ham. Nej, se, hvad det spawner. Nej. Hvad er det der? Jeg vil passe på, Lars. What? Lars, der er lige ved at dø, tror jeg. Okay, det er godt der. Og solguden healer. Hvad er det der? Hvad laver han nu? Solguden healer. Og prøv lige at se det her. Den spawner mobs på Lars. Det er for sindssygt. Skal vi prøve at bruge den her for at hjælpe Lars? Nej, den har panser, han har panser. Oh, nej. Det er godt der. Nå, det er fordi, man skal smadre dem derude. Jeg hjælper Lars. Det gør jeg. Hvad laver han? Nå, skal jeg nakke de der andre der? Der, jeg har fået den. Kan vi lige... Der. Han healer op. Okay, jeg fik den. Shady, han finder os nu jo. Det er ikke godt. Det er godt, Shady må ikke finde. Lars, hvor er du henne? Har du fundet nogle mobs? Nej, det har jeg ikke. Det har du ikke? Okay. Overhovedet ikke, Shady. Altså, det undrer mig lidt, for jeg har placeret ret mange af dem, synes jeg. Sådan rundt omkring på øen. Har du ikke fundet det eneste endnu? Jeg har ikke fundet det eneste endnu. Det er fordi, jeg var siddet og gemme mig et rigtig godt sted her. Ja, okay. Jamen, det er fair nok så. Du finder det aldrig. Du finder mig aldrig, Shady. Det gør aldrig? Ikke. Aldrig nogensinde. Du kan bare give mig de 1000 kroner. Jeg kommer ikke til at give dig 1000 kroner, Lars. Det kræver altså, at du kan gemme dig i altiden. Nej. Hvad nu, Lars? Er du ved at dø? Nej. Har du fundet en mob? Jeg ved ikke, om du har fundet noget. Altså, jeg burde nok tjekke de forskellige steder. Overhovedet ikke, Shady. Åh, nej. Jeg skal... Jeg... Hvad er det der? Nej. Hvad er det der? Nej. Hvad er det? Nej, ikke noget, Shady. Ikke noget. Nej, okay. Nej, der er ikke noget. Fair nok, så. Hvor er du henne? Jeg er et sted. Et sted? Er du ikke også et sted? Jo, selvfølgelig er det, Lars. Men altså, jeg tænkte lidt på, hvor du var henne, sådan et sted. Inde i byen. Okay, så du lige afslår, hvor du er henne. Og du har stadig 6 minutter tilbage, du skal gemme dig i. Det var flot, Lars.
Du har ikke lige... nej. Altså... Jeg er inde i byen, Shady. Så hvis jeg finder dig nu... Hvad? Nej. Hvad er det? Oh my god. Vi jagter bare Laus nu. Vi jagter ham bare rundt. Hvad? Hvorfor er poison? Er det sådan en usynlig mob? Hvad for noget det der? Nej. Er det den der? Nej. Hvad er det der? Det er den der frostting. Og nu skal I bare se, folkens. Den her, den skal slå hårdt. Den kan slå meget hårdt. Det er helt sikker på. No way. What? Hvor er den? Hvor er den god? Nej, den skal være sygt. Oh my god. Det kan være, at Laus for en gang skyld faktisk kan smadre noget. Skal vi prøve at hjælpe ham? Vi kan hjælpe ham med noget til te og sådan noget. Blinden steel. Jeg skal nok gøre det op på overetagen. Nej, jeg skal dø nu. Du gør det på overetagen her. Ja, den er halv liv. Den er halv liv. Pas på, Laus! Jeg håber ikke, det er det, der skader ham. Super. Det er godt, det er. Hvis du gør den usynlig. Nej. Ikke nu. Den er værre end ham, der er solguden der. Er den værre end solguden? Den kan ikke heal op igen. Nej. Hvad er det nu? Det er overhovedet ikke godt. Laus! Få den faktisk. Kom så her. Jeg ved ikke, om han får den. Ja! Han fik den! Ja! Hvad? Hvordan fik han den faktisk? Okay, nej, han får den der. Han får frysetingen. Ej, iskrystal. Hvad gør det? Han har frystet. Jeg fryser nu. Han har frystet. Hvad sker der? Nej. Han fryser til is. Åh, det er genialt. Er det den her, der gør det? Hvad burde vi give ham nu? Skal han kæmpe mod andet? Har vi andre mobs? What? Okay, det er sejt, det her. Ja, der kan kæmpe mod den der. Det har vi, ja. Vildt nok. Vi kan lave is her. Okay. Ej, hvor vildt. Folkens, der er de sidste ting tilbage. Der er en Earth-talisman, og der er også faktisk denne her over med Sun's Blessing. Men Sun's Blessing tror jeg, vi venter lidt med. Nu prøver vi lige at lægge Earth-talismanen op i min inventory. Fordi vi kommer til at skyde efter Laus nu. Og det her, det kommer til at være vanvittigt. Okay, gem mig så for evigt. Og så kan man skyde den her afsted. Nej, hvor er på vej hen? Okay, vi følger efter. Okay, hvad gør vi? Vi skal finde ud af, hvad vi gør. Skal vi bare... Det er godt, det her. Skal vi lave den der Earth-talisman på? Nej, der læser jeg igen nu. Det er solguden. Det er solguden. Jeg skal ikke lege med den solgud der. Det kan godt. Han skal væk derfra. Han skal skynde sig. Solguden bliver ved at skyde. Og han kommer i fire og alt muligt. Og hvor meget... Jeg har næsten en visibility tilbage. Jeg gør det sådan her. Det er godt der. Der. Vi graver os ned. Så kommer vi lige rigtig højt op. Nej, vi skal ikke op igen. Okay. Jeg er bare under jorden nu. Jeg ved ikke, hvor han er. Det er godt gemt. Jeg eksploderer bare noget TNT. Hvad er det? Hvorfor så TNT nu? Jeg eksploderer bare TNT. Der. Nej. Oh my god. Grav. Grav. Jeg kan løbe derfor. Nu går jeg herud, og så spawner jeg den her. Nu skal jeg bare se. Det er også aldrig shit. Han troede, vi var inde i byen, men så var han lidt inde i byen. Og der. Der var vi ikke, og så nu. Okay, hvor er den? Nu er vi tilbage i byen. Han finder os aldrig. Jeg finder okay, jeg gør sådan her. Hvad er det? Hvor flyver jorden? Der. Hvor flyver jorden? Hvad er det der? Vi spawner bare kæmpe jorden. Hvad er det der? Den røde linje. Nej. Hvad er det for et monster? Oh my god. Nå, det er den derovre, vi aldrig fik nakket. Det er overhovedet ikke en møblaus, det er bare mig. Jeg tør ikke. Nej! Den basker os. Med jordtingen faktisk. Det ville være ret genialt, hvis vi lige kunne gøre det. Vi har spawnet en jordklod. Vi fryser den. Det virker ikke, Laus. Det burde du virkelig ikke prøve på. Hvorfor sker der ikke noget? Nej. Solgud. Oh my god. Nej. Vi skal ikke igen. Nej. Grav. Han tager bare skade fra alle steder af. Laus, hvad er det, jeg kan høre? Du kan ikke høre noget. Er du her i nærheden? Okay, mit næste trick, Laus, det kommer til at være, at jeg springer til en T i det område, hvor jeg render rundt. Jeg har nemlig sådan et smart våben, så jeg faktisk kan kaste, eller bare skyde med til en T nærmest. Så du kommer til at få rigtig meget, og jeg har også sådan en handske, så jeg faktisk kan grave. Så det kan være, at jeg bare skal grave mig rundt. Nej. Og det skal lige siges, jeg kan selvfølgelig grave endeligt. Det kan du ikke. Kan du grave endeligt? Altså, jeg havde lagt en handske rundt omkring på mappet. Jeg ved ikke, om du har fundet den. Nej. Nej? Den har jeg ikke fundet, Shane. Hvor er du henne, Laus? Du skal bare gemme dig en lille smule tid mere, faktisk, så er du vundet. Okay, jeg begynder bare at springe til TNT, tænker jeg. Nej, det skal du ikke. Jeg tænker, jeg springer dig til TNT. Der måske! Nej. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Skal jeg bare lave sådan et stort TNT-hul? Det kunne faktisk være smart. Nej, det skal du ikke. Det tror jeg, jeg gør nu. Oh my god. Nej. Der skal ikke noget. Laus! Jeg så dig! Du så mig ikke. Vent. Du så mig ikke. Hvor er du henne? Hej, Laus! Du ser mig ikke, Shady. Hej, Laus! Hvad så? Du kan ikke se mig. Hvordan har du det? Du er der! Nej! Du har ikke set mig, Shady! Nej! Laus, jeg har bare ikke set dig! Hvordan kan du finde mig? Jeg er helt ned i jorden, Shady! Sagen er den, at jeg også kan komme ned i jorden. Nej! Så hej, Laus! Jeg har næsten vundet 1000 kroner, Shady! Du har næsten vundet de 1000 kroner! Hvordan kunne du finde mig? Hvordan kunne du vide, hvor jeg var? Ja, skal jeg virkelig fortælle dig det? Har du virkelig lyst til at vide det? Ja. Okay, jamen, hvis jeg nu lige TP'er dig op derfra, du kunne måske komme herover. TP Laus Shadys, så prøv lige at se. Herinde, kan du se, hvad jeg har i hånden? Ja. Kan du huske det der is, der kom frem en gang imellem, hvor du var ved at blive frustet? Sådan her, for eksempel. Det var mig. Ja, det var ham der, den anden. Er det dig? Og kan du huske, for eksempel, også noget solnød, du ved, sådan her måske?
Det var faktisk jorden, der lige kom frem der. Bum. Yes. Oh. Den blev du også skudt efter dig med. Og så hvis man skyder den, så bum, tager man også damage. Det var også mig. Det var også mig forresten. Kan jeg få lov til det? Det kan jeg godt. Sådan der. Det gjorde jeg også på dig. Og kan du huske de der forskellige mobs, der spawnede? Blandt andet den der og den her. Nej! Nej! Det var også mig undervejs. Og du kommer ikke til at kunne dræbe med de der våben. De virker slet ikke på den. Jeg iser den. Nej. Det virker ikke. Men Lars, du er blevet snydt. Du har slet ikke... Du kunne ikke vinde den her challenge. Du bare jeg vidste, gjort... hvor jeg var hele tiden, Jenny. Det kan du tro, jeg vidste godt, hvor du var henne. Og det værste var, at imens jeg talte, der talte jeg faktisk slet ikke. Sagen var den, at jeg faktisk bare fløj efter dig i spectator mode, så jeg kunne se, hvor du var hele tiden. Nej, så du kunne se, at når jeg løg? Jeg kunne se hele tiden, hvad du lavede. Og kan du huske de der våben i starten? Kan du huske det her faktisk? Da der kom sådan noget blod flyvende ned. Når der kom sådan noget blod flyvende ned fra jorden, eller op fra himlen, sådan noget her. Ja. Det var også mig. Jeg tror det var lort. Nej. Det var det ikke. Det var mig, der skød med blod, med sådan en blodskud. Og der findes faktisk andre på dem. Det kunne være, at man lige burde kigge på dem. Det var faktisk en god Nej. Hvad er det, slim? Jeg ved ikke, hvad det der er. Du tabte, eller du vandt ikke de 1000 kroner. Du tabte simpelthen gemmelejen her. Og med det, så vil jeg slutte den her video af. Hvis du nåede med, så kan du også smide kæmpe like og subscribe til min kanal. Og jeg har også lagt et link til Lars nede i beskrivelsen. Altså, Lars har ikke lige uploadet noget tid, men altså, jeg er sikker på, at Lars vil blive rigtig, rigtig glad for, hvis I kan begynde at følge ham. Og ellers, så er der ikke så meget andet at sige, end hvis I spørger næste video alle sammen. Hej!